Så i dag skal vi åbenbart fanges i en snestorm, og jeg har taget det bedste snestorms tøj på, jeg kunne finde, nemlig min mega awesome Hawaii sommerskjort, som jeg håber, jeg stadig er blevet fed som min og familie. Der er jo. Vi kan åbenbart købe noget stof, inden vi skal i gang, men det har vi ikke tænkt os. Vi har til gengæld tænkt os at byde velkommen til Luxen Gaming, som har valgt at blive gudfan på kanalen. Luxen Gaming, så skal du bare vide, at du sætter et kæmpe stor pris på, og du har 10 sekunder af Panda Boo. Ikke også? Vi har 8 sekunder, skal vi gøre det? Vi gør det. Okay, det er bare Panda Boo, og do you know Tamil? Nej, det gør faktisk ikke. Okay, så jeg går ud fra, at vi er fremme nu. Og vi... Ikke helt fremme. Hey Jack! Det er mig, der kom kæen. Jeg skal ned herfra! Goddag alle sammen, og velkommen til min lille hytte. Hvis I alle sammen bare sørger for, at I har det som om, I var hjemme hos jer selv. Okay, så går jeg lige ind og tisser på gulvtæppet. Godt, det er det, jeg gør der, jeg bare gør. Og sikkert dejligt sted, du har her, sagde ukendt. Tusind tak skulle du have, sagde Jack. Okay. Det er meningen, det skulle være en stor storm, der kommer i aften her. Men det er fint nok, fordi vi er inde i huset, hvor stormen ikke kan komme ind. Må vi komme derind, eller hvad? Det er mega koldt. Jeg har kun min Hero King t-shirt på. Jeg tager skade! Skrald ferie, det her, mand. Okay, vi er indenfor nu. Så kan vi vælge, hvad for en... Den er ikke så flot, den der. Jeg ved ikke, hvorfor. Der er et eller andet ved den, der bare siger, det skal være den der i hvert fald. Det skal muligvis være... flot rød passer godt til mit røde Hero King t-shirt. Very nice. Det er et flot billede af en stor høne, du har. Okay, så lad os bare med hjemme, ikke også? Jeg kan godt nok ikke finde mine tændstikker. Er nogen, der kan hjælpe mig? Skal I finde en tændstikker? Altså, det her sted, ikke også? Det kan ikke være mange steder, fordi der er ikke rigtig noget plads her. Okay, vi skal finde en tændstikker. Jeg hjælper med at finde tændstikkerne. Det tændstikker? Jeg har gjort det. Tændstikker. Kompkin har fundet tændstikkerne. Stort tillykke, alle sammen. Tak skal I alle sammen. Tak skal du. Tusind tak skal du have. Nu kan vi starte en ildebrand. Jeg mener et bål inde i huset. Okay, lad os gøre det. Et bål inde i huset lyder måske som farligt til, ikke også? Men hvis man har sådan en her... Det hedder ikke en kamin, eller det hedder ikke en kanin. Men en kan... Det er et ildsted. Okay, tusind tak. Vent, Annette. Den er forgiftet. Jeg har fået smak af det, jeg har ikke set. Bare rolig. Jeg kunne ikke have fundet på at spise den, fordi jeg vidste, den var forgiftet. Så selvfølgelig spiser jeg det. Bare en joke. Okay, fint nok. Så spiser den. Jeg spiser nu. Ikke noget problem. Det er bare en joke. Den er ikke forgiftet. Jeg troede lige, vi alle sammen skulle dø. Se omkring. Der er masser at se. Der er ikke masser at se. Der er ikke noget at se her. Vi er færdige. Skulle du ikke tage det der bål, Jack? Hvad? Du sagde, du ville tage det bål. Du har ikke taget noget bål endnu. Der er lidt næste år. Jeg ved, hvor varmt det er henne, og nu er der ikke noget bål. Der er køleskab også. Det virker unødvendigt. Okay, jeg går ud og ser, om jeg kan skaffe lidt flere bliver brænde. Okay, se senere. Jack, efterlader du os? Er vi bare alene her nu? Jack. Jack? Watercraft. Hvordan fungerer den her invite? Jeg trykker på den, der sker ikke noget. Shoppen, den fungerer. Okay, hvad er der sket, Jack? Hvad er problemet? Det er fordi, der kommer en kæmpe stor snestorm. Den der, jeg snakkede om tidligere, kan I huske den? Ja, jeg kan godt huske den lidt. Det kan være, den ødelægger vores hytte. Jeg tror ikke, den gør det. Okay, fint, den tror ikke, den gør det. Så har vi altid et billede af en stor høne herovre, ikke også? Jeg skal lige have et selfie med mig og hønen. Hønen er bredere end jeg er. What the crap? Okay, sov godt alle sammen. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at være vågen og kigge ud på snestorm. Må vi det? Sådan en snestorm, det er nice, ikke også? Det er noget af en snestorm. Det må ikke. Det er okay. Det er fint nok. Det er nok ikke noget. Nej. Det er vores telefonpæl. Vores telefonpæl. Den havde jeg med hjemmefra. Okay, så jeg går ud fra, at vi skal ud, og så skal vi lave den, og så har vi gjort det, ikke også? Okay, det er strøm, det er ikke telefon, det er strøm. Okay, den giver nok stød, den der. Det er fint nok, det har vi prøvet at være. Så vi skal finde nogle logs til at lave en ny strømpæl. Jeg ved det ikke. Hvad var det? Jack? Hvad var det? Hvad var det der? Nej, strøm er gået. Jack, har du en lommelygte? Er der nogen, der har en lommelygte? Hvad? Vi kan da ikke være ude i snestorm uden at have en lommelygt. Vi kunne godt bruge en lommelygt. Okay. Jeg tænder lige bålet. Du kunne have tændt bålet for længe siden. Okay, very nice. Jeg er ked af at se det, ikke også? Men denne her hytte kommer ikke til at holde snestormen igennem. Fed ferie, du inviterede os på, Jack. Det vil bare sige. Hytten, vil den blive ødelagt af stormen, eller hvad? Jeg stoler lidt på min mavefornemmelse. Vi er nødt til at finde ly et sted. Der er fint ly her. Vi har et bål alt muligt. Der er en bunker under gulvtæppet. Er der en bunker under gulvtæppet? Hvad er det der for lyd? Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad der var for lyd. Men skynd jer ned i bunkeren. Okay, fint nok. En bunker. Hvor der samtidig også er... Hvad pokker er det der? Der er krystaller ned i bunkeren.
Vi er sikret hernede for nu. I hvert fald for nu. Okay, hvor lang tid er det meningen, vi skal være hernede? Fordi stigen er magisk og virker ikke det problem, hvis nu gerne vil op igen, ikke også? Jeg er ikke helt sikker. Men vi er nødt til at være her, og så gå op senere og tjekke, om der er frit. Oh, wow, prøv lige at se de krystaller her. Jamen, så dem godt. I må ikke røbe! Okay, det er bare fordi, Det er bare is. Er du sikker på, at det er bare is? Jeg rører den. Sådan. Bare rolig. Skal ikke tænke på dem. Okay. Okay, lad være med at tænke på dem. Nu kan jeg tænke på andet. Prøv at se den her store, flotte, hårde krystal. Åh, oh, hvad var det for noget? Okay, det er ikke godt. Det er fint nok, vi er nede i bunkeren. Okay, det... Der er ikke noget op. Bare bunkeren ikke går i stykker. Den går ikke i stykker, slap af. Vi har de her magiske krystal. Jeg mener, det er bare is. Okay, vi er bare nødt til at vente til stormen er overstået. Okay. Vente til stormen er overstået er mit mellemnavn. Det er ikke noget problem. Okay, jeg synes ikke, jeg har hørt noget til stormen i et stykke tid. Jeg tror, vi kan gå op igen nu. Okay, det går godt. Okay! Den landte lige oven på det, hvor jeg skulle sove. Godt, vi ikke blev herinde, mand. Og den er faldt ned og havde ødelagt bordet, hvor jeg har tænkt mig at sidde og spise morgenmad. Det var en voldsom storm. Hvor var spil? Okay. Der er bare at sige. Stormen har ødelagt huset og taget bilen. Det er en rimelig voldsom storm. Nej, hans kyllingebille. Den er blevet stjålet, eller? Hvad er det for nogle billeder af krystaller? Hvad for nogle billeder af krystaller? Hvad snakker du om? Slap af, jeg forklarer det senere. Hvad snakker du om? Jeg kan komme herop. Okay, vi skulle være okay. Bilen har det okay. Bilen er fin nok. Bilen er der slet ikke. Vel? Der er slet ikke nogen bil. Jeg kan forbi. Hvordan? Hvor er bilen hen, Jack? Det der ligner to sten derovre, det er bilen. Det er også uheldigt. Okay, nu ved jeg ikke, hvordan vi kommer væk herfra. Jeg vil hjem! Rolig nu! Gørs. Mor. Rolig nu. Hvad er det? Hvorfor har du sådan en stemme? Okay, rolig nu. Det er ikke nu, vi skal gå i panik. Vi er nødt til at finde en måde at overleve på. Jeg husker, at jeg havde et overlevelseskit et eller andet her i nærheden. Er der nogen, der kan hjælpe mig med at finde det? Ja, hvis du kan komme lidt nærmere ind på, hvor det var, du havde det henne, så vil vi gerne hjælpe, fordi her i nærheden er rimelig vidt begreb. Jeg gætter på den vej ind i huset. Jeg har fundet. Survival kit. Kom, Kina har fundet survival kit. Very nice. Der er billeder af krystaller. Billeder af krystaller herovre. Kan I se det? Han har billede af krystallerne. Okay, Jack. Okay, rolig. Nu kan vi overleve. Ikke? Bare tag og kigge lidt omkring jer. Ja. Hvad er der storm på mig? Hvad sker der? Det kan du ikke, hvis jeg går herinde, hva'? Der er den. Okay, så vi må gerne udforske en lille smule nu. Hvordan kommer du op på mig hele tiden? Okay, hvad sker der? Jeg har fundet en hule! Okay, der er en hule herovre. Gutter. Hun siger guys, jeg skriver jeg dudes. Anu Aishawara. Okay, hvad er det der? En lavine! Jeg har prøvet at være. Det vil sige, vi har prøvet at være i campingstolen. Skynd jer ind til hulen. Jeg havde allerede fundet den. Hvordan? Vi var i hulen. Jack, vi har gjort det. Kan man ikke købe en lommelygte? Jeg siger ikke, at vi kan have en lommelygte. Jeg kunne også bare tage den lommelygte med, som jeg har købt alle mulige andre steder. Kunne jeg ikke? Jeg har købt lommelygte nu, alle som slår bag. Det er ikke første gang, vi køber en lommelygte i campingspil. Det kunne være fedt, hvis jeg bare kunne tage den, jeg allerede havde. Jeg har et skab fyldt med lommelygter hjemme i lejlighed. Er det ikke sindssygt? Der er 2.000 lommelygter efterhånden. Nej! Hvem døde? Du er død! Hun var ikke inde i hulen. Der var en, der døde. Hun spørger funkskrifter, hvor hun døde. Hun var ikke inde i hulen. Så døde hun. Don't worry. Okay, vi graver hende ud. Nu går ud på at redde hende, der døde i hulen. Vi ved ikke, hvor hun er. Vi ved bare, hun er død. De her krystaller, ikke også? De er verdens mest kraftfulde energiting. Okay. Mere kraftfulde end Tesla solpaneler på taget. Wow, okay. Det må have været dem, der lavede snestorm og alt det der.
kan også bare være, det var klimaforandringer. Jeg siger, det kan bare være, det var det, ikke også? Vi kan ikke komme videre der. I må ikke røre den blå is. Og I må heller ikke spise den gule is. Og I må slet ikke spise den brune is. Så dør I med det samme. Jack, hvorfor er der overhovedet gule is hernede? Jack, og brun is, hvor kommer den fra? Ah, det vil vi ikke vide. Det vil vi ikke vide, Jack. Det er fint nok. Vi rører ikke gule is, vi rører ikke brun is. Følg efter mig. Okay, så må du være forrest, der er ikke mig være forrest. Siger det bare lige. Kører du, Jack? Kører du? Vi kører du. Yeah. Okay, måtte vi ikke røre krystallerne? Jeg har glemt, hvordan det var. Vi må godt røre, det er ikke noget problem, det er ikke noget problem. Vi må godt røre krystallerne. Vi må godt røre. Okay, ind oppe. Ind oppe. Vi har gjort det, Jack. Åh, ikke skub helt vildt, mand. Jeg har ikke været her før. Hvor har du så været? Det er vidt gået 20 meter. Så har vi været et sted, du ikke har været før. Okay, vi er nødt til at klatre over der. Vi ses på den anden side. Okay, du kan bare teleportere over, Jack. Det vil jeg bare sige, det føler jeg en lille smule snyd, men... Ikke noget... Au! What the crap? Hvad skete der? Okay, jeg gjorde det. Jack, jeg gjorde det. Er I klar eller som tykker? Hvad pokker skete der? Hvad? Jeg føler, jeg gjorde det. Jeg ved ikke, hvad der skete. Hvor er det død panda? Panda, er du okay? Okay, panda okay, panda. Der er kun mig panda tilbage nu. Okay, godt klaret alle sammen, Vi klarede den, ja, vi gjorde det. Den var bugt. I kan også så det. Panda, han klarede den og døde. Den var bugt, den her. Det kunne vi ikke, altså. Så godt, jeg har omlykken. Okay, nu er vi herinde. Er det hen, der kommer brun is? Håber snart, vi finder ud herfra. Ja, det gør os. Der er en dør herovre. Se det, Jack. Der er en dør. Har du set det? Der er en dør. En magisk dør. Ja, men det er stadig en dør. Skal vi ikke tage den? Vi må aldrig tage den magiske dør. Der må aldrig... Det er en portal. Det er en portal, ikke også? Hvad er det her? Jeg har lige sagt det. Det er en portal. Græs. Nu siger han, det er en portal. Er det der en portal? Spørg om Kina ved det. Det er en portal. Okay, uanset hvad, ikke også? Uanset hvad, så er vi nødt til at gå igennem den. Hvad nu? Hvad nu? Siger det bare. Hvad nu, hvis vi kommer til Atlantis på den anden side? Er der nogen, der har tænkt på det? Hvad? Hvad nu, hvis det her er introen til Stargate Atlantis? Og så nu går vi igennem her. Og så er vi på den forsvundne by Atlantis. Er det her den forsvundne by Atlantis? Ej, vi har gjort det, Jack. Hvor er vi så nu? Ah, ikke mere brun sne. Dejligt. Okay, der er åbenbart en fodboldkamp i gang eller sted her. Hvad er det der? Der er karneval herop. Et piratkarneval. Det giver mening. Jeg forstår det. Hvad i alverden er det der? Jeg ved ikke, Jack. Det er dig, der inviteres med på ferie, ikke også? Nu er der et piratskib derovre. Der er en strand og et piratskib. Altså, det var lige præcis det, vi havde regnet med. Ikke også? Okay, lad os lige se, om vi kan finde et eller andet fedt på stranden engang. Skal vi ikke bare ud til det her piratskib, eller? Det kan vi åbenbart ikke. Okay, vi udforsker stranden. Se, hvad vi kan finde. Fortæl mig, hvis I finder noget spændende. Vi har fundet et piratskib! Jeg ved godt, hvad de her krystaller gør. De laver portaler. Okay, fedt. Altså, okay. Der er en portal på piratskibet. Skal jeg høre kun 30 sekunder? Jeg var lige... Du sagde, vi skulle udfordre stranden, så nytter det ikke. Jeg skal bruge de første 10 sekunder på at komme tilbage til op i en, vel? Åh, nej. Ikke noget problem. Men stadig. Det var da pænt nederen. Der. Okay, hvad sker der så her? Der. Hen til portalen, Pandabu. Jeg har gjort det. Vi er mega sindssyge. Og så op her. Hvor på... Det er rettet. Hvad er det der? Et kikkert! Gratis kikkert. Kan vi da bytte med en lommelygte, fordi det synes man, vi ikke rigtig bruger den mere. Wow, et piratskib! Ja, okay. Jeg kan godt se piratskibet. Portalen er nedenunder den, ikke? Der er skattekortet. Der er... Okay, I må ikke falde igennem skibet. I må ikke falde af skibet. Okay, så lad være med det. Portalen er hernede, Jack. Jackie boy! Den virker ikke. Jackie boy! Jack? Jack, gratis kikkert herovre også. Wow. Jackie boy, har du set det? Du skal ikke sige, at du fandt portalen, og jeg tydeligvis fandt den. Jeg ved ikke, hvordan der er portalen førhen. Nej, men det kan jo, altså. Der er også meget fedt her, Jack. Skal vi bare være her? Vi har et skib. Vi kan sejle ud på de syv have. Og leve livet som sørøver. Det er da meget fedt. Vennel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 
Far? Hvad nu? Mor? Godmorgen, skat. Var det bare en drøm? Var det bare en drøm? Ah. Der var hverken noget monster eller noget.
Okay. Jeg tror, Jack er ond. Nu siger det bare lige. Jeg tror, Jack er ond. Mor og far, jeg har haft den mærkeligste drøm. Jeg drømte om en mand, der hed Jack, som ikke var ond. Men jeg tror, han var ond. Alligevel. Hvad gør vi ved det? Jeg drømte om et piratskib. 20.000 likes og flere updates. Okay, hvis den her video får 20.000 likes, ikke også? Så laver vi en toer. Det ikke, hvor vi skulle gøre. 20.000 likes, ikke også? Så laver vi en toer. Kan du få videoen op på 20.000 likes? Og 200.000 subscribers. Det er en af de to. Hvad der end kommer først, ikke også? Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, vi ses i næste video.